Det første spørgsmål var, hvad vi ligesom mener er vigtigt, når vi arbejder med lyd. Øhm, og der vil jeg sige, at det er rigtig vigtigt at se klippet igennem mange gange, altså mere end bare sådan 2-3 gange, fordi man opfanger ligesom nogle ting, når man begynder at fokusere på, når man ligesom har fået styr på, hvilke lyde man skal have, så begynder man at kunne blive mere fokuseret på, hvordan de er, og sådan noget. For eksempel så var der det der med, at mundharmonikaen, den startede meget tidligere, end man kunne se den, og det fik man ikke ligesom med, fordi vi ikke rigtig, fordi vi ikke så klippet nok gange igennem til at opfange, at det var fordi de vendte sig om før. Ja, atmosfærelyd, det er vel alt det, som sådan sker andet end dialogen, og sådan de aktive sådan pistollyde og sådan noget. Men det vil, hvis man forestiller sig, at man selv var på ligesom samme location, hvad for nogle lyde vil der så være? Det går ud fra sådan noget som, at man kan høre toget, og selvom det måske ikke kører, så kan man alligevel høre maskinen, og man kan høre, at vi havde nogle sådan cikader i baggrunden og sådan noget. Så alt det, hvis man ligesom forestillede sig, at man var der, som man kunne høre, selv hvis handlingen ikke udspillede sig. Og så reallyd, jeg ved ikke helt, om det er det samme, for jeg tænker reallyd er sådan nogle, altså fodtrin og sådan nogle ting, så ikke kun hvordan der lyder på location, men også sådan de der ting, som sådan reelt sker, men som måske ikke er så tydelige lyde. Okay, nogle af de ting, som jeg synes det fungerer meget godt, vores fodtrin tonede ligesom ned, så man, nu længere væk de kom, nu mindre hørte man dem. Det synes jeg var meget godt, fordi det ville være sådan lidt underligt, hvis det var den samme lyd, når kameraet står så langt væk. Nogle af de ting, der ikke fungerede så godt, det var også det, jeg sagde før, med for eksempel, jeg tror ikke, vi havde set klippet nok gange igennem, til at sådan 100% kunne vide, hvornår lydene startede, ligesom sådan, analysere lydene. Og så var der også kassen, vi tog bare sådan en banglyd, hvor at når vi så hørte det rigtige lydklip, så kunne jeg i hvert fald høre, at det var sådan meget mere sådan, man skulle have tænkt over, at det var en hul kasse. Og det giver en anden lyd, end bare sådan 2 ting, der slår imod hinanden. Ja, yeah. Altså jeg tror, det vigtigste, jeg har lært, er sådan, det der, som jeg sagde med, at man skal virkelig, altså selvom man har set det igennem sådan 2 eller 3 gange, så ved man godt, hvad for nogle lyder det er, når vi skal have toget med, vi skal have kassen med, og vi skal have skuddene med og sådan noget. Men man skal se det igennem flere gange, måske sådan, altså sådan arbejde lidt med lyden, før man begynder at indspille den, for ligesom at vide, hvordan det kommer til at lyde realistisk. Og så tror jeg bare, at jeg har fået en meget bedre sådan forståelse for, at lyd altså betyder virkelig, virkelig meget. At vores klip så meget mere sådan ikke professionelle ud, altså sådan, men jeg tror slet ikke, det går op for en, at alt den lyd, der ikke er sådan skudlyd og dialog og sådan noget, også virkelig betyder meget for, hvordan det endelige klip kommer til ligesom at blive opfattet. Og det så meget mere professionelt ud, selvfølgelig, der er så også optaget i lydstudio og sådan noget, men stadigvæk, nogle af dem, der havde gjort det rigtig godt med lydene, kunne man virkelig også godt til forskel, og det virkede som om man så et andet klip.